lillebror Fedtfingeren Frederik. Det er min mor Flasketrynen Fride. Og det er min far Bacon Boris. Smørklumpen Mette. Moe, hvad skal vi egentlig lave i dag? Det er lang tid, jeg får McDonald's. Jeg kærer mig. Hold nu kæft, din frityrestegte flæskesteg. Og besøg af en pissekam baby. Oh shit. Here we go again. Sidste gang, vi fik besøg af en baby, der fik jeg min menstruation i den her 7 år. Hvis vi skal se det på den løse side, så er den ikke lige så overvægtig, som du er, så nemmere at holde styr på den. Hvad er det for en larm? Hold da kæft, mand. Oh my god, det er der kommer. Hold kæft, din fede familie. Det er noget af det grimmeste, jeg har set i verden. Tal for dig selv, for satan. I har en baby, der græder 24/7. Hold nu kæft, din overvægtige spørgsmål, mand. Du skal ikke sige noget om mit barn. Jeg har godt nok taget meget legetøj med til 7 timer. Det er, hvad den er brug for. Den er fyldt med kraftig autisme og ADHD. Er du for fucking svag til at bage en lille smule babylegetøj, for satan? Jeg kræftede mig ikke en lille smule. Er det muligt at være så overvægtig? Hun er jo kun en baby. Du skal fandme ikke sige noget om den afbrændte hamburg. I det mindste har jeg ikke spist hele McDonald's-menuen, inden jeg kom her. Jeg tror sgu bare, du spiste Burger King og hele McDonald's. Kunne I tænke jer at holde babyen for mig? Baby er min bare røv. Så tager du flæskefedtet ind i munden på hende. Så kommer flæskefedtet. Så er dog fucking maden, altså. Hvorfor fuck med den ikke af? Det er fordi, du skal gøre det ordentligt. Prøv at se her. Ind i munden, altså. Det er en smørkle, du skal bare servere det ordentligt. Det er okay at være en taber nogle gange.